When the President of America was here, do you know anybody who met him? You say you want to understand. The chief of police met his wife. And did he shake hands with the president? She, yes. And you, did you shake hands with the head of the police? Yes, once. Why? Well, then you are one handshake away from the President of America. Dig? Hvad er det her? Sæt foran op på lappen. Sig, kommer med en ukendt. Puls. Det eneste, vi ved, det er, at vi ved ikke, hvornår det kommer. Vi ved ikke, hvordan det ser ud, men vi ved, at det kommer. Vi har omkring et uforklarligt dødsfald om dagen. Vi tager dig ned. Jeg henter en rygmarvsprøve. Behandling er ikke mulighed. Et højviolent virus, det kan gå fra Peking til Paris til hjertet af et hvilket som helst land i løbet af bare 24 timer. Kan du høje ned? Jeg håber sgu, der er en logisk forklaring på det her. Der er ingen, der nogensinde får noget at Nej, vide. men vi gjorde det. Vi skal leve med det Præcis, her. vi to, vi skal leve med det her. Leave me alone! That's not a virus. It is the beast.